Hej Susanne. Tillykke med brylluppet. Ja, mange gange tillykke. Tillykke med brylluppet. Tillykke Susanne, alt muligt held og lykke i fremtiden. Tillykke. Tillykke Susanne og Peter. Tillykke med brylluppet. Tillykke Susanne, og jeg håber, at du får alt muligt held og lykke i fremtiden. Okay, hej Susanne. Tillykke med brylluppet. Tillykke med den store dag, Susanne. Tillykke med manden, eller hvad man siger. Tillykke Susanne og Peter. Jeg vil bare gerne sige tillykke her fra Frøstrup af. Og flotte jul, som vi selv lige derovre. Jeg vil gerne sige tillykke på deres vegne. Ja, det bliver nok en dejlig dag, fordi at Susanne kender jeg kun dig. Du er en dejlig pige, så det skal blive en dejlig dag. Hej Susanne og Peter. Tillykke! Tillykke. Og nu skal du passe rigtig godt på din Peter. Ja, Susanne. Tillykke! Okay, hej Susanne. Tak for et godt år. Tillykke med dit bryllup. Ja. Jeg håber, du må have et super godt bryllup, og at han er en dejlig mand, for det fortjener du. Hej Peter og Susanne, og tillykke med brylluppet. Og jeg har ondt af dig, fordi du ikke kan komme med og se Speedway, for det ved jeg, du hellere vil, men du skulle ikke giftes. Susanne, vil du gifte dig med mig? Hey, så køber jeg en træ, så lader den med dig. Nej. Tillykke med jeres bryllup, og jeg er rigtig ked af, at jeg ikke kunne være der sammen med jer, men man kan jo kun være et sted ad gang. Jeg håber, I får rigtig en god dag, og Gud velsigne jer. Hej Peter og Susanne, nu når jeg engang skal have en bil, så synes jeg, I skal købe en traktor i stedet for, og så skal det selvfølgelig være en John Deere traktor. Hej Susanne og Peter. Gerne tillykke med dagen. Hvad Susanne og Peter, tillykke med brylluppet. Ja, det skal I have, altså. Ja, tillykke med det. Ja. Tillykke! Tillykke! Hej Susanne og Peter. Hej. Vi sidder simpelthen her ved skolens bedste seng, som vi lige skal lige med, at den bruger Susanne rigtig flittigt. Ja. Og det forstår vi også godt. Så vi håber altså, at I får anskaffet jer en god seng, når I bliver gift. Tillykke! Susanne, vil du gifte dig med mig, så køber jeg en spejl, og deler det med dig.